Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til. Vi sidder inde på Freakyville OP Prison. Det er endelig åbnet. Og det er faktisk serveren E-Craft, som vi optaget inde på før, som er rykket til Freakyville, så det er lidt specielt. Men den er jo oppe nu, og vi er kommet godt i gang. I går, der sad jeg og streamede herinde på serveren. Så derfor har vi fået en masse monies. Jeg skal lige prøve at se quick/ball. Okay, det står også herovre i siden. Vi har 40 millioner. Og så har jeg, Titan herinde. Så derfor har jeg sådan en, Super Pickaxe +++. Og så har jeg sådan alle mulige andre ting her. Og jeg kan lige vise jer, hvor langt jeg nåede. For vi nåede langt på streaming i går. Og vi nåede til rank K. Den ser sådan her ud. Og det er sådan sand og så videre. Se, hvad med J. Den ser sådan her ud. Og jeg kan godt lide de her ranks. Okay, hvad er det der? Lol, der er sådan et hus heroppe. Amazing. Hvad står der her? Lidt svært. Nej. Okay. Men, og så er det de andre øer her. Lol. Jeg vidste ikke, at de andre øer var sådan herovre. Hvad er det der for en mine? Hold nu op. Den er så stor. Nå. Men det er jo sådan, når herinde på serveren, så er det, når I starter, så starter man her. Når man joiner for første gang, så starter her i spawn her. Og så det man gør, det er, at man skriver /warp, og så tager man så A her. Det er A-ranken her. Og så kan man så kit starter. Sådan her. Bum. Og så får man en pickaxe her, man kan starte ud med. Men hvis man er rank, så kan man tage sin kit og få nogle bedre hakker og så videre. Jeg skal se, har jeg en... her er en starter pickaxe. Den har kun effektivitet 5 og sådan noget. Den her, jeg har, den har effektivitet 27 og så videre. Så der er lige lidt... Hey, legend. Okay. Skal vi se en af dem her, som ikke har rank. Vi kan lige give dem nogle pickaxes. Lad os se. Hey guys, du kan lige få en. Nej. Okay, han måske ikke have den. Vi skal lige se. Ham er hernede. Rotte. Hvad hedder det? Rottekage. Du får lige en pickaxe. Hvor blev det? Nej, nu ligger den sikkert dernede. Nå, vi kaster lige vores ting her. Sådan. Så får de lige en masse stof. Og prøv at se. Nu skal jeg vise jer, hvor hurtigt min pickaxe er. Prøv at se. Det er sådan instant, at den bliver smadret. Og mit MCMO level, det er på 146. Det viser altså bare, at jeg har minet en del. Og det er sådan her, at når man er nået rigtig langt, så kan man begynde at få explosion på sin hakke. Det havde jeg i hvert fald inde på E-Craft. Hvad hedder det? Jo, og så kan man bare mine sygt meget. Men hvis man har Titan, så kan man mine en der Titan mine. Og det er egentlig den, jeg kun miner i. For den giver mest monies, fordi at, det er jo moral blocks, diamond blocks, guld blocks, iron blocks. Det er de bedste blocks, man kan få. Jeg ved ikke, om det er diamond eller emerald, der giver mest. Men jeg tror, det er emerald. Det vil jeg tro. For det er normalt, så det er mere rare, så det tror jeg også, det er sådan herinde. Lige prøve at skrive cell, og så kan vi skrive it. Kan man ikke skrive auto cell? Nej, vi har en cell, og så auto. Auto cell. Hvad står der her? Auto cell toggle. Okay, så kan vi slå det fra. Så vi siger, når vi miner nu, sælger den så. Hvornår gør den det? Eller det er bare, når den bliver fuld inventory. Det ved jeg ikke. Nej, der solgte den lige af sig selv. Og så kan vi skrive toggle, og så bliver det slået fra. Okay, smart. Så skal man ikke holde øje med, at ens inventory den bliver fuld. Men, det var lige skrotter for meget. Så er warp. Så GP. Det er den her kæmpe min her. Og det er faktisk lidt sjovt for den her mine. For her er den her mine. Der er der jo alle mulige gode blocks, du kan mine. Men rundt omkring, der er der kister. Og i de kister, så hvis man miner dem, eller jeg ved ikke, om man skal mine dem eller åbne dem, for jeg har aldrig stødt på en før. Men så kan du så finde, penge i dem. Du kan få rigtig mange penge. Hvad står der her? Hvad du kan få mellem 100 millioner og 14 milliarder. Og det kan være nok til, at man kan købe explosion på sin hakke. Fordi hvis jeg har min hakke her, så skal jeg skrive slush enchant. Enchant, altså. Og så koster det 12,5 milliarder for at få explosion på sin hakke. Men ja, det ved jeg sgu ikke. Altså jeg har tænkt mig i hvert fald, at vi skal have det explosion. For når man miner en blok, så miner den sådan en kæmpe område. Og så kan man bare holde den nede. Og så miner man sådan hele minen på ingen tid. Så det synes jeg smart. Men, hvad så? Hvor er plots? Her er ude, der er plots. Jeg kan se, når folk de er faktisk kommet i gang endnu. Jeg ved ikke, om man kan lave shops og sådan noget. Det tror jeg faktisk godt, man kan.
Lad os se. Jeg bugger lige frem og tilbage. Hvad er ham, er han ved at lave noget spændende her? Glowstone og vand og alt muligt. Han er da ved at uhule hele sin plot. Så hvad med ham her? Hvad er han ved at bygge? Okay, han er ved at bygge en trappe ned til et rum. Okay, og hvad er det for nogle plots her? Dette plot er reserveret til Titans. Kontakten 18. Åh, cool. Så er alle de her plots her tæt på. Der er mange af dem, de er reserveret til Titans. Men vi kan skrive plot me home. Her har jeg min plot. Vores stream, der fik vi så bygget vores lille dirt hus her. Det er meget fint. Lol, der er en, der bygger en plot ved siden af, hvor han skrev shop til festdagen. Dem har Jakob her, eller hvad? Hvem har den her plot? Ham, der har skrevet shop til festdagen. Har han ikke det der skilt der? Jo, der er det. Hvad hedder han? Han hedder... Jakob, jo, det er ham her. Haha, hvor er det sjovt. Han har fået plot siden af mig, og sådan bygget det her. Men hold nu op, han har fået sådan et helt stykke her. Holy moly. Jeg ved ikke, har jeg egentlig permission til at kunne smadre andres plot? Eller har jeg fået ad? Jeg skal se. Nej, jeg er derfor, fordi jeg kom til at smadre en jordblok på hans plot i går, så jeg var lige 20. Nå, lad os se, hvad... Nå, så kan jeg sgu da også mine i hans mine. Hvorfor? Prøv at, man har jo plotminer, så kan man selv vælge, hvilke bloks man vil have i dem. Men hvorfor har han så valgt at have kul? Er ikke det dårligste, man kan få? Diamonds og sådan noget, det bliver jo meget bedre. Eller det er bare mig. Ellers er det fordi måske, at han ikke kan sælge de andre blocks endnu. Fordi at han ikke er høj nok rank. Nå. Men lad os se. Lad os lige prøve at skrive slash war. Hvad er der mere, vi kan tjekke? Der er forskellige miner. Og der er et warp drop party. Lol, og så er der simpelthen sådan en drop party rum her. Og så når så bliver det spyttet op alle de her... smart. Okay, lad os se. Keys. Så kan man få keys her og vinde alle mulige ting. Men lad os se. Her kan du bruge den keys. Her kan... Okay. Okay, man kan kun få keys ved, at man køber dem, eller man vinder dem i drop party. Okay. Okay, kom og snap og roligt. Okay. Ej, hvor nice. Jeg kunne godt forestille mig, at her i de næste par episoder herinde for Open Prison, der tænker jeg, at vi skal fyre nogle keys af. Men jeg tror, det mest bliver sådan, at Open Prison herinde på Freakyville, det bliver sådan, at jeg streamer det for det meste. For det handler mest bare om mine. Og så kan jeg så sidde og svare på kommentarer i chatten og hygge mig med jer og så videre. Jeg skal se, vi hopper lige til Titan Mine, imens vi snakker. Og så kommer jeg nok primært til streamet, og så kommer jeg til at lave en video herinde en gang imellem, hvor jeg lige viser, hvad jeg sådan har nået, eller hvis jeg skal vise et eller andet smart win plot eller sådan noget. Men jeg tror også godt nok, fordi vi havde jo plotminer inde på den tidligere server E-Craft, altså Gemminers, nu er den rykket herovre til Freakyville, så burde vi nok også kunne få lov til at få vores plotminer herover. Det følger jeg sgu meget gerne følge med. Så kan vi lige få lidt af alt det her. Det var lidt sjovt i går på streamen, for der lavede vi giveaway med en masse, en masse penge, så når jeg havde min masse, så lavede jeg så giveaway med det og sådan noget. Og så var der sådan nogle forskellige folk, der fik en masse monies, og så spamrankede de bare. Det var ret sjovt at se. Vent, i dag, der er det den 25. Men jeg ved ikke om den her video, jeg tror faktisk først den kommer op den 26. eller den 25. Det ved jeg ikke, det kommer an på hvor god jeg er til at lige få redigeret den her video. Eller hvor hurtigt jeg lige er til det. Men det er jo sådan, at det skulle meget gerne være, GG-festival lige nu. I den her weekend her. Så hvis nogen af jer, I er til GG-festival, så prøv lige at skrive det ned i kommentarfeltet. Det var meget sjovt at se. Jeg ville godt selv have været med til GG-festival, men desværre, så kunne jeg ikke komme. Jeg ville altså godt have været derovre og møde alle jer. Eller i hvert fald bare nogle af jer, som har lyst til at møde mig. Jeg kan i hvert fald huske, da jeg var til NPF her sidst, der mødte jeg en del af jer og fik taget billeder med, og I kom med sodavand og alt muligt sjovt. Jeg vil sige tak, fordi I har set med på den her video her. Hvis I vil se mere Open Prison, så fyr nogle likes af, fordi hvis vi kan ramme 500 likes, så er jeg helt sikker på, at jeg vil være hurtig til at lave en Open Prison video mere. Men smid en masse likes, vi ses. Hej hej.